Hej sammen, Axel her, også kendt som Den Danske An, og velkommen tilbage i Total War Attila 1212 AD modden, hvor vi starter, hvor vi slap. Vi har fået den her, The Lights of Absolution hedder den her, som er en her, der er ejet af den sådan Crusader State, der er hernede. Dem har vi fået, fanget herude på det her lille område og er klar til angreb med vores nyopbyggede sådan første sådan helt elite her, hvor vi også har de her nye Rus Mercenaries, vi glæder os rigtig meget til at prøve. Det skulle være en bedre version af, Swordsmændene her, vores normale legionærer, hvis vi nu tænker os på os som romere. Vi er jo så stadig ved at opbygge en her hernede. Og herover kan vi jo faktisk snart også bygge siege-våben, så jeg tænker, at det måske bliver en siege-army med masser af god af de her Rus Mercenaries, som vi bare kan smide mod fjenden. Spørgsmålet er egentlig, om vi vil kunne opgradere det en gang til, så vi kunne få en anden slags unit. Men der skal vi først have den der. Lige nu er vi i gang med at opgradere den her, for at kunne opgradere en masse bygninger, der giver os bedre økonomi og sådan noget. Men ja, i næste episode, der skal vi have angrebet dem. Udover det, så har vi jo også startet vores siege hernede. Eller det havde vi faktisk ikke, men det gør vi nu. Jeg forstår ikke lige, hvorfor vi ikke havde gjort det. Vi starter med at bygge en battering ram, og så bygger vi nogle siege towers. Og lige nu ser det jo ikke ud til, at vi sådan, som sådan kan vinde den. Men det er fordi, vi ikke har nogle siege våben, og derfor så siger den, at vi er pænt meget på skideren. Men jeg tror egentlig bare, vi ændrer turn. Nej, det kan vi ikke, fordi vi skal lige opgradere en guvernør. Og guvernørerne, der kører vi bare efter noget, der giver bedre guvernør ting herover. Jeg ved ikke om, er du en del af vores... Du er gammel. Du har masser af indflydelse. Vi giver ham sådan, at han får mere indflydelse. Og det skal vi faktisk lige kigge på, for det er jo vigtigt, at vores general, han får masser, eller vores konge, han får masser af indflydelse. Hvor er han henne, ham generalen her? Når han er lige her. Så faktisk ham, og så vores arving, som er her, der er det jo faktisk vigtigt, at vi ret hurtigt kommer ned og får den her personal one influence, sådan så de kan få mere indflydelse. Fordi jo mere indflydelse vi har, jo bedre vil vores vores kontrol ligesom være her af ja, indflydelse herunder. Domination. Så det kan også være farligt. Nu gather vi lige control eller support, som burde give os mere control herover, hvis vi får det gennemført. Vi kunne også lige kigge, om der er nogen, vi kunne opgradere. Vi kunne faktisk opgradere ham her til at være... Nå, han er deroppe. Ham der. Kunne vi... Nej. Han kunne vi få derovre. Hvem er ham her? Han er allerede deroppe. Dem her kan vi ikke gøre noget med. Ham her kunne vi måske ind i. Ham kan vi ikke putte i noget heller. Lad os få puttet dem her i de her. Det giver en masse gode. Det giver indflydelse og integrity i sin command force her. Og der er nogle af de andre her, der måske ville kunne være noget. Ham her ville kunne komme højere op faktisk. Det vil han ikke. Ham vil kunne komme højere op. Dyp. Du er dernede. Du der vil faktisk kunne komme en gang højere op. Det vil du vil, hvor du er der, så du skal ikke af. Så det ser fint ud. Det giver os en masse bonusser, at folk har det, men det giver dem selvfølgelig også noget kraft. Eller noget... Hvad kalder man det? Ikke kraft, men indflydelse, at de har de ting. Så det kan også være farligt. Vi er lidt bange for Venedig, som vi stadig er i krig med. De kunne godt finde på at angribe os, tænker jeg. Måske skulle vi se, om vi kunne komme fred med Venedig snart. Vi kom dog i fred med nogle lande i sidste episode, og det er jo sådan set meget dejligt, for jeg synes, vi var i krig med lidt mange. Det ser ikke godt ud, det der. Men vi begynder ligesom, jeg tænker, at den her over, det er vores næste mål, den by, der ligger herover i Everus, tror jeg det hedder. Kaffe. Fordi vi er ligesom, så længe vi kan holde non-aggression pact med det land, der er her, så er vi sådan ret sikret.
Og Duty Calls. The Chosen. Var det ikke vores den her, som vi havde hernede? Oh, dammit. Nå. Pollution. Lad os tage ham her. Så nu er han hernede faktisk. Decree. Sådan for Icastus. De hedder begge to Icastus. Hvem er dem, der mister noget? Decree. Er det os, der mister? Ja, det må det jo være. Men heller ikke vil lave political favors. Og så mister vi ikke noget indflydelse. Sådan der. Der er en, der... Vi fik stadig ikke nogen kone med ham her. Men nu ser det... Ser det sgu meget bedre ud, det her, hva'? Har vi nogen, der vil kunne tage den? Nej, og den er der ikke nogen, der vil tage. Det er måske meget fed færd, det her. Yes. Lad os få deres integrity går ned lige nu. Synes unit transfer for en soil. Så fordi den har transfereret units. De har bygget sig et fort, og de var ikke helt dumme. Men vi lad os lige se et scout terrain her. Ah, hvor irriterende. Det bliver så bliver lidt hårdere end vi har regnet med. Men vi burde kunne klare det. Vi burde snilt kunne klare det, faktisk. Be a problem. Og vi er inde på slagmarken. Vores hær er her. Og fjendens hær er herovre. Og vi skal på en eller anden måde have smadret det her nemmest muligt. De har dem her højst sandsynligt i... defense positioner her, så det bliver rigtig svært. Hvad har vi her? Spear Sergeants. Vores Ross Mercenaries vil være god mod de her Spear Sergeants. De herovre, Foot Cavaliers, de er åbenbart nogle fætre, vi kommer til at have svært ved at slå. Selv med vores... de er good armor. Det er fordi, vi ikke har armor piercing. Så dem har vi tænkt os at bruge bueskytter på, og så bruger vi vores sværmand rundt, eller vores rush mercenaries over og prøver at nakke de units herovre. Men vi kommer til at tage stor skade af deres... de der tårne der. Det er sådan set lidt små irriterende. Jeg ved ikke, vi kan jo alligevel bare starte kampen med det samme her. Ja. Spydmænd her. Vores idé er så at sende dem her udenom og prøve at komme igennem fra siden sammen med rytter. Så vi sender spydmænd på her på den her, efter vi har prøvet at weakne deres tropper så meget som muligt. Og så rykker vi udenom med svær og heste. Vi har heldigvis de her cataphracts. Det var ikke dem her. Det er nogle ret gode units. Dem burde vi kunne få lavet rigtig meget skade med. De er også silver, så de er ret høje. Høje niveauer. Okay. Det var en fin tale, han lige holdt der. The enemy has been spotted. We are waiting for orders. Skyd dem nu.
Skyd dem der. Skyd nu på dem. For de løber. Oh god, de her spueskytter, de har da tænkt sig at miste deres liv, kan jeg det godt føle her. Okay, så nu får vi da skudt lidt på dem her. Så det er meget højt, det her lyd. Sound. Det burde være, som det skulle være. Så prøver vi lige, prøver at vi gør lige options, sound, og så skruer vi lige en smule ned for musikken. Sådan der. Det er bedre. Får jeg overhovedet ramt på noget her? De skader dem meget godt, men det er det. Begynder at sende vores tropper ind. Sjovt, slowly but surely her. Får vi overhovedet ramt på nogle af dem? Ja, vi får ramt på nogle af dem nu. Det er godt. Men de får også desværre ramt på os. Og vi har slet ikke set vores rush mercenaries. Hvor er de? Det er dem her. Åh, de ser også farlige ud, mand. De har hamre og økser, eller hvad? Prøver vi at sætte alle vores buskytter til at skyde dem der i ryggen, hvis de kan få lov til det her. Skyd nu. Okay, I måske ikke løb dig ind, altså. Okay. Vores buskytter har en reelt problem her. Jeg tror, vi skal til at angribe. Og de rykker faktisk ud og angriber os her. Men lige nu rammer vi dem her i siden, som er åbenbart var deres stærke tropper, så det er dejligt. De spjørger dem her. En overtag. En mere. Kan vi man udnytte vores heste lidt her? Det bliver en hårdere kamp, end vi lige havde regnet med det her, tror jeg. Jeg klikkede den forkerte knap der. Det var noget lort.
Det er en med jer. Ah, fuck. Det der charge, de lavede her, det var ikke godt. En mere. No. Tag den her. De der tårne, det er dem, vi så også bare skal have styr på her. Hvis vi kan få ramt på deres general, vil det heller ikke være helt dårligt, vil jeg sige. Okay, nu begynder det at ligne noget det her. Okay, de her over kommer ind nu. Hernede hjem. Shots ind. En mere. Sådan der, det er det cataphrag snap. Uff, det må have gjort det der. De her mænd havde det dog hårdt, men de kommer også mod de der heste der. Spread out. Afsted med jer. Okay. Nu skal vi lige nakke så mange som muligt af de her tropper. Jeg tror i virkeligheden, det var virkelig, faktisk virkelig hårdt slag for vores fodtropper, det her. Så jeg tror, de skynder sig herud. Og hvad er spread formation? Så imens prøver vores heste at nærke så meget som muligt her. Fuck det. Yeah. Vi vandt det der ret godt her, må man sige. Det er flere mænd, end jeg egentlig godt kunne have tænkt i charge der, hvor vi slet ikke var klar til dem. Det er godt nok nederen. Lad os se, skal vi have noget? Skal vi fjerne vores skills? Skal vi have nogle penge? Nej, vi skal ikke have nogle penge. Vi nakker bare alle sammen. Sådan der. Så det var sådan set med lækkert. Commander. Vi mistede ikke nogen units. Men de her generalens det level. Og vi kan godt lide den der giver, hvad hedder, integrity hernede. Og han kan få en eller anden public order integrity local army. Yes. Jeg tænker, at han kan komme herned og stå. Fordi så kan vi, så får han tropper. Vi kan desværre ikke sætte ham i den her, men nu får han da... Nej, får han ikke nogen tropper? Nej. Vi er åbenbart ikke i venligt territorie her. Så kan vi lige så godt sætte dem ned og hjælpe, så hopper de da ikke ud i hvert fald.
Faktisk tror jeg næsten, hvis vi angriber her, ikke? Så tror jeg, vi kan få dem ud. Nej, det kan vi ikke. Jo. Nej. Nej, der kommer kun ham der. Okay. Så det er 4.000 mand mod 45. Aggressive. Yes. Vi mistede 9 mand. Det er lidt vildt. Vi kunne få noget ved replenishment. Nej. De er bare blevet dø der. Så den her her er lidt skadet, men den her den er heldigvis fuld, og til sammen så burde det være en snild sag at tage den by der. Oh, og den her her har faktisk fået en sådan en her et level, et army level, og det er smart, fordi det holder ved, selvom man har, hvad hedder det, selvom man ens general bliver skiftet ud. Jeg kan også give dem nyt flag. De får et stort flag. Lad mig se. Loyal. De kunne blive loyale. Man kunne også give dem noget melee defense. Lige nu der er deres integrity meget god. Men de har selvfølgelig også en karakter, der giver 2 plus og battle 1. Så måske vi giver den sådan en. Eller skal vi give den 2? Ej, lad os få noget male attack for hæren. Det kan umuligt blive dårligt. Og morale vil man også kunne få op. Jeg tror, det er meget fint. Vi har mange melee units, og melee attack vil være nice. Records tab. Så kan man også se, hvor meget de har vundet. Og hvor længe. Vent, kan man det? Stats. Nå, det er nej. Nå. Det er jo fint. Lad os kigge på noget, noget opbygning her. Vi har ham her, der også er stedlevel. Han skal jo bare være god til at sprede sin region. Men det er han også. Autoritet. Lad os bare... Altså alle de her ting gør ham jo bedre. Boop. Og den her by, der kunne vi faktisk opgradere den her olivenfarm. Vi har ikke sanitation nok til det, men var det derfor vi... Det er derfor vi arbejder frem imod den der. Og den burde vi begynde at gå efter, fordi vi har brug for det der sanitation der. På den anden side så giver den her 3 plus sanitation. Det ved jeg ikke om den gør, når den bliver ombygget. Vi venter. Og så opgraderer vi nogle andre ting imens. De mangler sanitation i Konstantinopel. Og jeg ved ikke, hvorfor den ikke vil lade mig se, hvor meget sanitation de har. Her. Men hvis vi går herind og så siger sanitation. Hvor har vi den? Der. De mangler 7. Måske var det dumt, at vi ikke byggede en sanitation bygning i hovedstaden. Nu bygger vi bare en muster ground, og det har bare gjort, at vi kan bygge ret store hære her i hovedstaden. Fordi hovedstaden er jo en by. Hvis vi opgraderer den til training ground, ikke rush, ikke en foreigner count, men en training ground, giver det med public order, og det gør ikke noget med sanitation. Så det er helt klart en plan. Og den der, den er ved at blive opgraderet, så den også giver mere sanitation. Og hvis vi opgraderer den her, så giver den også mere sanitation. Så det er måske okay. Så hvis vi opgraderer hovedstaden, så får vi flere penge og sådan noget. Det gør vi. We gotta do that. Kan vi recruit flere units? Nej, for vi er fuldstændig broke nu. Spørgsmålet er, om hvis vi nu... Den ser ud til at kunne blive vundet nemt, den her. Men jeg tror alligevel, at vi venter, hvor meget siege grip man havde. Vi har kun... Lad mig se, vi har en af dem, og vi har 0 af dem her. Jeg vil gerne have de der tårne, så vi kan rigtig komme igennem deres mur. Og vi har masser af tid i virkeligheden. Jo, der kan da blive opgraderet med bygning her, og opgraderet med bygning her. Det skal vi have kigget på i næste tur. Så næste tur, der tror jeg, vi opgraderer den her til den her Training Crowns, så vi kan få endnu bedre units. Og så kigger vi på de byer hernede, der kan få opgraderet deres... opgraderet noget.
Og så skal vi have den der, sådan, så vi kan få den, en bedre sanitation bygning. Når vi har fået den, så så bliver det godt. Hvor er den der? Det er det hot spring, ja. Så kan vi opgradere en del steder med det, og det giver også bedre growth og sådan noget, og det betyder flere soldater. Og når vi har gjort det, så skal vi fokusere på noget her. Ikke så meget af det her bådværk, men i hvert fald de her to her. Jeg ved, det der upkeep for mercenary units, det er lidt mærkeligt, eftersom indtil videre har jeg ikke set den eneste mercenary units i området. Men på den anden side, det kan godt være, men der er måske bare ikke lige nogen her. Hvad med hernede? Nej. Mærkeligt. Vi har nogen, der er stedet level her. En general. Kosses, hvem er det? Nå, det er ikke nogen vigtige generaler, men selvfølgelig skal vi stadig opgradere dem. Jeg tænker noget integrity, public order, vigtig. Og replenishment er også godt her. Sådan her. Og så armor for the commander's unit 40. Cause why not? Og hvem var den anden? Der var en anden, der også kunne opgraderes. En guvernør. Så han får bare det her ekstra tax rate og sådan noget. Så det er fint. Ja. Enter. Fik en achievement. Take no prisoners. Skulle da ikke helt dårligt. Åh nej. Vi skulle have bygget flere tropper i Ruders. What? De lagde siege, og så løb de igen. Men de kunne, jeg tror faktisk, de kunne have taget den der. Vi skal have flere tropper nede i Ruders. Og det skal være hurtigt. Fordi det var lidt uhyggeligt, det der. Jeg blev lige bange. Selvom vi har en lille hær dernede, så er jeg nervøs. Og vi har jo økonomien til at have nogle store defensive hærer stående. Så altså, der er jo ingen grund til det. Man kunne også bare bygge sådan en town barracks dernede. Vi havde jo en ny open. Sådan en town barracks, den giver Blades of Mercy. Her skal vi have en ny... Generelt vil give mening af... Hov, vores ruler døde. Så nu vores konge, ham hernede. Sick wife. Please. Okay. Det var hernede. Okay. Første ting, vi kunne godt tænke os at opgradere den der training grounds. Det giver mere sanitation problemer det der, så... vi smide vores på den anden side, de her de får jo bliver opgraderet, så giver de også sanitation ind til byen ved siden af, og det der, den kunne den også kunne opgradere, så den giver ekstra sanitation til byer ved siden af. Så okay, Ruders, vi har undeveloped land her. Man kunne bygge en town barracks. Den vil give garnisoner til hæren, så det er en, because der var maintenance, så her det koster 150, men for de 150 vil vi få 2 units og 3 units, så det er ret billigt i virkeligheden til at beskytte den by. Hvad kan det opgraderes til? Det kan opgraderes til endnu mere. Det eneste, det koster mad. Hvor meget mad har de? De har rigelig mad lige nu. Og kunne opgradere mere mad. Det man ellers kunne gøre, det var, at man kunne opgradere den her, som giver... Kan du lige gå væk? Så det koster bare 6 ture. Men det giver sanitation også, og så giver det... Det giver en bueskytte ekstra. Så det er ikke så meget mere, men det giver lige sådan en hurry. Så måske skulle vi bare lige bygge sådan en town barracks hernede. Ja, er det ikke planen at gøre det? Town barracks. Fordi vi er lidt nervøse. Og hvad hedder det? Buskytter er ret gode, når man defender, og så en sværmand. Sådan der. To sværmænd.
Hvorfor mister alle vores, eller hvorfor mister de her integrity lige nu? Turbulence, når det er fordi der er, hvad hedder det, at vores konge jo selvfølgelig døde. Her der havde vi også et undeveloped land. Det virker ikke til, at den er lige så, lige så mange problemer. Hvordan er deres sanitation her? De har kun 1 plus sanitation, så det ville måske give mening, og de har en tavern der. Så det ville måske give mening at bygge en fountain der, fordi det giver bare penge. Nej, det giver mening, det koster penge, men det giver sanitation, og sanitation i adjacent province, og public order og growth. Så tænkte jeg faktisk på noget. Her der kunne man nok recruite en assassin, hedder det. Eller en spion. En spion vil måske ikke være helt dårlig her. I am a shadow. He is a shadow. Gør sådan der. Ready for battle. Lad os få ham herover af. Der er en lidt lang gåtur. Måske kunne han i virkeligheden sejle. Det ville nok være hurtigere. Sådan der. Så vores nye konge, han er herover. Han er i gang med at få sådan en stor her. Det er ham, der skal have The Siege Army. Det giver måske ikke så god mening at have ham i Siege Army i virkeligheden, men nu må vi se. Nu må vi se, hvad der er det bedste her. Lad mig se. Men han er stadig level. Hvor var det, vi kom frem til, at han skulle have det der influence earning situations. Det vil ikke være dårligt. Fordi vi mangler altid det der indflydelse. Age, og hvad har vi her? Influence. Og så kunne vi give ham nogle ting her. Missile attack rate for cavalry units. Vi har ikke noget. Mail attack for commander's units. Charge bonus training. Cavalry recruit. Commanded army. Det vil give god mening. Og hvad her? Monk. Kan vi bare gøre, så han laver totalt local province, public order, local province, armor, the commander's units. Vi giver bare hans commander units mere armor her. Var han egentlig i gang med at prøve at finde den kone der? Det var han. We need some childrens. De her oppe er nemlig for gamle. Kunne man, og hende her, hun er i et andet land. Vi har givet alle vores døtre væk, og hun er for gammel. Så familien er ved at uddø her. Anna, hun er protective. Okay. Men det kunne være, at han også skulle adoptere nogle af sine venner ind i familien. Det ved jeg ikke. Det må vi lige se på. Lad os se. Ja, det ser egentlig meget fint ud af det hele nu her. Så jeg tænker, at jeg slutter denne episode. Og så ses vi, hvad hedder det? Så ses vi næste gang. Husk at give videoen en like. Hvis I nu ikke er subscribet til min kanal, og godt kunne tænke jer at blive subscribet, ja, min telefon ringer, så synes jeg, at I skal subscribe. Og så ses vi næste gang. Det er altid gerne. Sign off.